Så bliver jeg lige smidt af, og ja, vi er på lige om få sekunder igen. Så hold lige fast. Den Merkur kvadrat til Saturn kommunikationsblok er aktiv lidt endnu. We'll start in a few seconds. Sorry for the disruption. We are live in a bit. Come on. Good morning. We're up early here. Happy and I. In Denmark. Velkommen til fuldmånen i Tyren. Welcome to the full moon in Taurus. Bienvenidos. We'll begin in Danish again today. Vi starter på dansk. Igen i dag. Happy. Og, and then you can see in the text, if you don't watch this live, you can then discover in the text when the English version will start. Så godmorgen. Hvordan gik dit forsøg på at være opmærksom på, hvilken historie du fortæller, om du fortæller en positiv eller en negativ historie? Lykkedes det for dig at være den, der bevidst træffede nogle valg? Jeg så en sindssygt inspirerende talk, som man kalder det. Faktisk en Abraham tale. Og kender I det, når nogen de taler, så taler de i lang tid. Jeg håber ikke, det er sådan med mig, men det er det jo nok. Det er også så håber jeg, det er sådan. Nu er jeg lige opmærksom på, hvad er det for en historie, jeg fortæller. Og det er faktisk ligesom, jeg er inde i mit hoved. Hver gang jeg tænker en tanke, så er der en anden del af mig, der observerer. Hvad var det lige, jeg tænkte der? Der var jeg lige ved at køre ned en negativ idé. Jeg håber altså ikke, at han smasker for meget. Det gør han jo nok. Men han er også hyggelig her med. Men i den her tale, for nogle mennesker, så kommer der lige pludselig, så går de bare ind i sådan en helt fuldstændig genialt modus, hvor at nu kan man bare høre, nu kommer guldkornene bare. Og der var 2 minutter, hvor der bare kom guldkorn. Og jeg starter med sektion 3 igen i dag, hvor jeg venter lidt med astroen. Jeg starter lige med at gå ind i det guldkorn her. Vedkommende startede noget med omkring, at hvis du føler vrede, og vi snakker om den vrede, så er det ligesom om, at bare det at være vred og gå ned i den energi, fordi det er en lavere vibration, ved at gå ned i den energi, så er det ligesom at stoppe og vil eksaminere den modstand, du har. Og vi ved jo, at der, hvor din opmærksomhed og din fokus er, det er det, der er din virkelighed. Det er den historie, du fortæller. Og så kom, så sagde hun, hun gav sig ud for at være den her person, der sagde, ja, men det var så og så stort, det var så slemt det her for mig i mit liv. Det er lige meget. Tag din opmærksomhed væk fra det. Og det vil forsvinde. Ja, men det var så stort, og det fyldte så meget, og det var bare sådan en slem oplevelse. Oplevelsen var bare så slem. Og så sagde hun så, jamen tag din opmærksomhed væk fra det. Og det vil ikke længere være en del af dit bevidste opmærksomme felt. Ja, men det var så stort, jeg vil gerne tale om det, jeg vil gerne undskylde det, jeg vil gerne have en undskyldning, og han skal sige undskyld, og han skal gøre, og han skal, så jeg kan få det godt igen. Jamen tag din opmærksomhed væk fra det. Og det vil ikke længere være en del af dit vibrationelle felt. Og pointen i det her, det er, vi er vibrationelle væsener. Og det der law of attraction, eller loven om tiltrækningskraft, er ikke et pop-fænomen. Det kan også godt være, at det også er blevet det, ligesom at astrologi er blevet det i form af de her astromemes og ting og sager, der kommer frem. Men sagen er den, at selvfølgelig er det sådan, så det, du sender ud, det kommer tilbage. Det er jo fuldstændig logisk, og hvis du har haft matematik, fysik, kemi og andre ting i skolen, så når du arbejder med noget, så er det jo der, du er, så er det det vibrationelle felt, du er i, og så er det selvfølgelig det, du tuner ind på, og så er det den radiostation, du får tilbage. Så hvis du hele tiden vil snakke om det, der gik galt, og hele tiden snakke om det, der skete i din barndom, og gå i terapi. Normalt er skorpionens tegn jo det terapeutiske tegn, hvor vi går i terapi. Men vi sender altid ud, hele tiden. Uanset hvad du tænker at gøre, så sender du. Du sender det non-stop, det 24-hour radio station. Du er en 24-timers radiostation. Her vi har opdaget, at der er guldrødder dernede. Mulla. Og derfor så handler det om at være bevidst hele tiden. Ligesom jeg lige så, at jeg stoppede ikke med at være bevidst om det, selvom jeg sidder her midt i en live
udsendelse, hvor det pludselig går op for mig, oh, der var jeg lige på vej ned af en historie, jeg ikke gider at fortælle. Så ja, det er bare interessant at høre om. Kunne du se, at du blev bedre til at fortælle en mere positiv historie? Det er mit spørgsmål til dig. Nå, jamen vi har jo så den her fuldmåne i Tyrens tegn. Skal vi lige vende det her rigtigt? Og det vil jeg også komme ind på, men jeg tænkte faktisk på, for de sidste gang var jeg lige ved at glemme at trække kortene på den engelske også. Og jeg ved, at folk synes, det er så sjovt og festligt med de her kort. Så jeg tænker, skal vi ikke starte med kortene, før vi går ind i astrologien? Jeg skal nok være venlig over for jer, der ikke ved så meget om astrologi. Og så lige som afslutning på det, jeg startede med. Husk, hvis du ellers i øvrigt er enig i det her, så husk, at hvis du bliver ved med at fortælle den her store historie, der fylder så meget for dig, så holder du det aktivt i dit vibrationelle felt. Fortæl en ny historie. Ja, men det var bare så slemt og sådan noget. Jeg har virkelig brug for at snakke om det. Jeg skal til en terapeut ekstra antal gange, for ellers får jeg det ikke godt. Ja, men så holder du det aktivt i dit vibrationelle felt. Og det kan også godt være, jeg siger ikke, at man ikke må gå ind og forløse, for selvfølgelig kan der sidde noget. Det er jo enormt effektivt at forløse, grødforløse for eksempel, altså ved at få grædt ud, og kan du virkelig få sluppet meget. Så det er jo ikke sådan, så når det kommer op, at så skal du lade som om det ikke er der. Det er jo ikke fordi, jeg siger, at man bare skal være glad hele tiden, for kontrasten er der jo altid til at bringe os videre. Og i virkeligheden den fedeste ting, så når du kan mærke, det er rigtig svært og tungt, for det har det garanteret været også for dig i den her periode. Mars retrograd, masser af træthed samtidig med ned i dybet, mærke de der ting. Som man troede, man var færdig med, var man ikke alligevel. Udefra kommende faktorer, der virker undertrykkende. Og vælger du så at fokusere på det, eller vælger du at fokusere på noget andet? Ting, der kommer op, skal jo have lov til at blive frigjort. Jeg havde Chiron her for et par dage siden. Månen aktiverede Chiron for et par dage siden. Ligesom der, hvor vi bliver afvist og ikke rigtig synes, at vi er gode nok. Kommer til at blive aktiveret igen her i fuldmånen. Og lige pludselig så røg jeg jo, fordi jeg som regel er på den her, glædesrus, jeg har valgt at være på. Det behøver, og den kan også godt være helt fuldstændig stille og rolig og bare fin og helt subtil, dejlig glæde. Men så er det klart, så kommer kontrasten, den er jo så stærk, når man så, så røg jeg så i en eller anden følelse, og det er jo meget med følelser lige nu i vandtegnet, skorpionen med solen og så videre. Det var lige inden vi fik mere vægt på. Altså oplevede du jo et skift den 28. Kunne du mærke det skift, jeg snakkede om sidst? Det var lige inden der. Nej, det var lige efter der. Den 28. der kommer den her lettelse med Merkur og Venus, der går ind i vægten. Men jeg mærker der, månen går i konjunktion med Chiron, der, jeg kan bare mærke. Jeg er bare dybt ulykkelig og mærker den her følelse af afvisning nu skal vi ikke gå rundt i den her historie, fordi det er jo lige meget, hvor stor den var. Jeg behøver ikke at snakke om den. Men imens det kom, jeg havde ikke modstand, fordi hele essensen af alt det her, det er, har du modstand på det, der sker, så kører det ikke igennem særlig hurtigt, så jeg havde ikke modstand mod den gråd. Så jeg kørte bare tude på min rulle, så jeg tude og tude og tude. Og jeg har røget sig ned, og så bliver jeg så syg. Og det er så, hvor mange dage er det så siden? Det er også lige meget, hvor mange dage det er siden, præcis. Jeg fik sådan en mavehistorie, så det blev så endnu vildere, men jeg havde helt sådan den der tillid til, det er mit system, der renser noget ud her. Det er mit system, der er ved at skifte noget for mig, så jeg var hele tiden opmærksom på, at jo større den kontrast var, jo federe ville det blive, fordi der er noget, der er ved at blive renset ud her. Og det skete også, at jeg har fået sådan en kæmpe forløsning inde i nu, hvor jeg bare kan mærke, der er sket en forandring, der er et mønster, der er sluppet, en måde, jeg normalt ville kommunikere på, og gøre tingene på, og tænke på. Jeg er blevet så bevidst om, at jeg har kunnet vælge det fra, og vælge et andet til, der bare er så styrkende. Jeg ved, hun spiser. Jeg vil gerne få en kulde. Så prøv at være opmærksom på det. Okay, vi starter lige med korten her. Så prøv at være opmærksom på, hvad der sker. Så når gråden kommer, eller andet kommer, og frustrationen kommer, prøv at observere dem samtidig i en tillid til, at de kommer, fordi det skal op og ud, men du behøver ikke at dyrke det. Du behøver ikke at have modstand imod det. Du kan bare ligesom lade det komme, velvidende, at okay, det er fordi, der er noget andet, der er på vej. Så du hele tiden har den der åbne, modstandsløse, altså receptive. Du er klar på det gode, du forventer det gode, du er i den der
du kan mærke, og selv når det er tungt og mørkt, så er der en glæde over, altså lettelsen ved at græde, lettelsen ved, jeg skulle lige til at sige for presset en bums ud, men jeg ved, at det ikke er alle, der har et lige så let forhold til det som mig. Og Happy, han er sgu sød på serien. Fuldmåne i Tyren lørdag, den 31. Er der et kort her, vi skal lægge særligt mærke til nu her, den her rapport? Da da la, da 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 da. Syv bærer. Okay. Så det er simpelthen et vandtegn, vi er i her. Eller fuldmånen er jo i jordtegn, tyrens tegn. Men selve solen er jo i skorpionen. Månen er altså fuld, når den er over for solen. Det er det, man kalder slutningen på en karmisk cyklus. Når vi har fuldmånen, for der har vi en kulmination. Nymånen i tyrens tegn var for et halvt år siden, og nu har vi så kulminationen. Så der er et eller andet karmisk, du har afsluttet nu. Noget du er færdig med. Og nu kommer du ind på ukendt territorium. Kan du se ham? Han ved ikke, hvor han skal hen. Og vi har faktisk Pluto der. Det er ikke månen, det er Pluto. Tegnet for Pluto. Selvfølgelig giver det mening, det er månen i forhold til tegningen, og det er nat og sådan noget der. Men han er faktisk på vej ind i et ukendt land, i følelsernes land, hvor man ikke ved, hvad der sker. Men hvordan skulle vi nogensinde udvikle os og rykke os, og nye ting ske, og nye gaver på jorden, hvis vi ikke tør at slippe at gå ind der, hvor vi ikke længere er trygge, og der, hvor vi ikke længere føler os sikre. Den her fuldmåne, den tager os ud af vores comfort zone. Den er i konjunktion med Uranus, som ikke gider fortiden. Ham, han går væk fra fortiden og ind i en ukendt fremtid. Og i skorpionen, der transformerer vi, som jeg sagde sidst, fugl Fønix fra asken rejser sig en ørn, som letter sig op over det hele, over fortiden og ud i fremtiden. Uranus er fremtiden, Uranus er chok, pludselig skifte. Det kan være en meget, lige nu kan den, altså det kan være sådan meget overstimuli. Der sker så mange ting lige nu, og der er chokerende ændringer og afsløringer af sandheder. Nu kommer Happy lidt op. Afslutning, hvis I kunne sige, nu begynder han at hive i ledningen. Hvad hedder det, der kommer frem. Men selvom der er mange ting, der er nye nu, og som forandrer sig, så vil der jo stadig være nogle stabile ting. Men tyrens tegn er stabilitet, og ønsket om, at tingene skal fortsætte, som de altid har været, og med tryghed, og man ved, hvordan rammerne er. Men med Uranus, der ved du ikke. Det er simpelthen chokerende overraskelser, og vi er på vej i, altså sandheder måske endda om altså nu der er valg i USA, når man kunne gå fremad her den 4. det er så den 3. i USA. Der kan sagtens komme nogle chokerende sandheder frem her. Der kommer vi til at have en Jupiter Pallas Athene, som er en asteroide, som man kalder for sandheden. Jeg plejer ikke at have asteroiderne med, medmindre de er i konnektion med noget af det vigtige. Og hun er så i konjunktion med Jupiter og Pluto, og det er den sidste konjunktion, den tredje mellem Jupiter og Pluto. Happy, du skal ikke gå igennem det her, fordi der er det stadig en lys, okay? Jeg ved godt, du ved, guloderen er, men det skal du ikke. Og valget, da det lige præcis falder på, hvor Merkur er stationær, og jeg ved ikke, om du har problemer med elektronik og computer og den slags, men der er den tredje, fjerde afhængig af, selvfølgelig, og nu er vi jo i Danmark, så det bliver den fjerde. Når Merkur går frem, så vil der helt klart, vil du føle, at der vil komme noget mere klarhed på tingene, der vil komme mere skub i tingene, specielt fra den 14. når Mars også går frem, så begynder der at være ryg på tingene. Og lige efter det, der ikke længe efter Mars går frem, der er månen i trigon til dem i de her oppe i stenbunken, bare lige for astrologinørnerne, og så solen efterfølgende mellem sol, så i sextil til dem. Og følelsen af, at efter den 14., 15., 16., der begynder tingene bare at rykke fremad, følelsen af, at nu sker der noget. Og valget i USA, der den tredje, vi garanteret ikke, fordi Merkur lige er stationær. Vi får ikke svaret, det er sådan fjerde i Danmark, på valget, tror jeg, med det samme den aften, fordi det er ligesom i år 2000 ved afstemningen dengang. Der var der også forsinkelser på svaret og optællingerne og sådan noget, der vil garanteret ske igen. Men der kan godt ske nogle vilde ting også med den Uranus her, som sådan, altså du måske også oplever for dig selv, ikke kun uden for dig selv i form af det, jeg fortæller nu, men inde i dig selv, hvis du vil det, er der jo muligheden for at tage en helt ny sti, en ny vej, altså når Uranus er involveret. Det har han været mange gange på det seneste. Så du ser tingene fra et højere perspektiv og identificerer et andet lag af din bevidsthed via Uranus, som man sådan har en, lige pludselig, så forstår man bare ved,
være noget, hvad er det? Oh, det er sådan her, jeg plejer at operere. Det her, det er det her, jeg skal ændre. Hvis jeg ændrer det her, så rykker tingene for mig. Så er det hele perspektivet, så dit liv pludselig kan se helt anderledes ud. Og i tyrens tegn, der manifesterer vi det, vi ønsker. Og man ved ligesom, man ser mere af, hvad det er, man vil have i sit liv. Jeg har simpelthen en fræk bjørn her. Og i tyrens tegn, det er også noget med selvværd. Altså det er ens værdier. Tyrens tegn er værdier, det er penge. Tyr skorpionaksen handler om penge. Så det er både noget med økonomi. Jeg har lige i går fået den største indtægt, jeg har haft. Og det er kombinationen på min tyr. Det er fordi, du skal også prøve at se på, hvilket hus det er i dit horoskop. For mig er det mellem 2. og 8. hus, og mellem 1. og 7. I forhold til min sol og min ascendant. Spørg mig i kommentarfeltet, hvis du ikke ved, hvad jeg snakker om. Fordi der kan du se, hvilket felt det er for dig. For mig var det, at lige pludselig fik jeg simpelthen den højst betalte løn, jeg har haft. Altså nogensinde. Så det kan, med det her aspekt, også med Uranus, kan det være en positiv overraskelse. Det kan også være en lidt chokerende overraskelse, men den vil altid, selvom den føles negativ. Altså, hvis du har tillid, åben hjerte, så ved du, at uanset hvad der sker i dit liv, så vil det på sigt bringe det rigtige med sig. Det kan godt være, du tror, at jeg ville jo gerne have haft en masse penge, og nu mister jeg mit job. Ja, men der kommer måske et job, der er bedre, som bringer noget med sig, eller who knows what. Men det er både finansiel værdi, men det er også økonom, altså, eller følelsesmæssig værdi. Altså, hvad anser du for at være værdifuld? Og hvad er dit selv værd? Hvor meget føler du selv, du er værd? Og ofte så hænger det sammen med, hvor meget selv værd du har. Hvor meget kærlighed og åben hjerte du har til dig selv. Vi også ligesom følges ad med, hvor meget du kan manifestere for dig selv. Så jo mere du har selvkærlighed, jo mere vil du kunne manifestere et eller andet sted. Og når Merkur går direkte, og Mars går direkte, altså fra den 4. og så særligt den 14. Wow, så begynder det virkelig at rykke. Ikke? Og den 9. har vi Mars med Venus-opposition. Og de er hjemme i hver deres tegn. Venus er hjemme i vægten, og Mars er hjemme i vædrens tegn. Så det er jo også en fuldmåne, hvor herskeren af fuldmånen er hjemme i vægten. Og der er den 9., der vil du opleve i dine relationer, at der er noget, der finder sin balance på en eller anden måde. Og man kan sige, at i den her fuldmåne, der har vi selvfølgelig også Venus i opposition til Chiron. Og Venus i opposition til Chiron er jo igen den her følelse af at mærke, er jeg værdig? Følelsen af, at jeg kan sgu nok ikke få alt det, jeg gerne vil have, fordi er jeg værdig til det? I ved, om der er det noget med selvtillid, at have tillid til sig selv. Har jeg tillid til, at jeg kan få det her? Og da det selvfølgelig er hånd i hånd med Venus, så bliver det ikke så barsk en opposition. Men prøv at lægge mærke til, hvad er dit umiddelbare mønster? Hvordan reagerer du på, når den følelse kommer op? Og så se, om du kan vælge en anden, end den du plejer. Og ligesom se det lidt udefra, Uranus, brug det til ligesom at... Altså vi ser jo, det vi kigger efter, er det vi får øje på. Så hvis du er bevidst om allerede nu, hvad er det, du gerne vil se? Du vil gerne se det bedste i dig selv, så led efter det. Fordi det er det, du får øje på. Altså på den måde, så skaber vi vores virkelighed. Så led efter det, du gerne vil have få øje på. Så... Og selvfølgelig er hele 2020 et spørgsmål om, at vi genskaber vores liv, og det gør vi jo også her, specielt med sådan en tyrefuldmåne, der er det både et fast tegn og et jordtegn, så det er der, vi virkelig kan manifestere ting i det fysiske. Så vi går ind i ukendt territorie, og følelsesmæssigt et land, vi ikke har været før, men det er også det, der kan bringe de stærkeste gaver med sig. Det er meget power. Når det er noget med skorpionen, så handler det om powerdynamikker. Men prøv at se, om du kan overgive poweren til nogle højere magter, så du ikke misbruger den, men bruger den til at skabe glæde og skønhed og kærlighed, altså gode ting for dig selv. Og spiritualitet engang var ideen om, at man ikke gerne måtte føle sig glad ved at få en fed bil eller en fed trøje eller et eller andet materielt. Det er et materielt tegn, vi er i nu, og jeg er ikke af den overbevisning, at rigtig spiritualitet er nødvendigvis er askese. Det handler mere om dit forhold til det.
Er du bundet til det, og søger du din glæde i det, og kan du kun være glad, hvis du har det? Er det klart, det er skidt spirituelt, fordi så er du afhængig af noget uden for dig selv, og så er du ikke rykket dig overhovedet. Men kan du være i balance i dig selv, uden at gøre dig afhængig af de fede oplevelser, du har, og hvis du får en fed bil, eller hvis du får ting, der gør dig glad, og synes, der, du, der er sjove, så hvorfor ikke? Så skaber det jo kærlighed og glæde og ringe i vandet omkring dig, til at vi kan skabe et bedre sted at være her på jorden. Så. Og husk, at hvis du er meget alene, så det er du nok ikke nu her, hvor de her planeter, der nok kommer noget mere socialt liv ind efter den 28. Jeg hørte en sige det her med, alone er ligesom all one, at vi er alle et. Så vi er ikke adskilte. Det er en illusion et eller andet sted i vores bevidsthed. Så du er klar til at transformere noget, der har været fastlåst, og Uranus kan hjælpe dig med at vælte den væg. Det er hovedessensen af den her rapport. Sammenbrud for at få gennembrud. Det er Uranus. Så er du klar til det? Er du klar til at stoppe med at fortælle en gammel historie? Og så let dig op over asken, og så bare flyve afsted derude, og bare se tingene oppefra, og samtidig være helt nærværende indenfra. Så vi kan sammen flyve ind i den her nye virkelighed, vi er på vej ind imod. Saturn, Jupiter rykker snart ind i vandmandstegn. Hold kæft, der sker der også mange skifter. Så det kører bare fremad, særligt fra den fjerde. Fra nu af, så selvfølgelig er der afsløringer af ting, og ting, der kommer op til overfladen, hvad ved jeg. Men som jeg ser det, så er vi virkelig på vej frem. Så tak, fordi du så med her i den danske version. Jeg går nu videre med den engelske version. Og husk, at du er meget velkommen til at spørge mig, hvis du har nogle spørgsmål. Så vil jeg lige få Happy ind, fordi jeg synes, jeg kan høre en hund, der gør det udefra. Happy! So, welcome to the English version. We are good morning if you're in Denmark. I don't know where you are. Good night if you're somewhere else. This is me and Happy with your full moon in Taurus report. And today we will start with the cards and we will also start with a little story. I heard this very inspirational talk, which is in accordance to the last report where I asked you to be aware of which story you're telling yourself, which stories you're telling yourself about your life during a day, inside your head, which stories you're sharing with other people, because this is defining who you are, this is defining your life. I'm wearing heart earrings, that's why I'm trying to take my hair away so that people can see the heart earrings, because, and for the Danish, I forgot to say, don't follow trends, follow your heart. Be authentic and trust the process. But anyways, so how did it go? Are you aware of which stories you're telling yourself? And are you choosing the high vibration, or are you choosing old, low vibrational stories of anger? In this inspirational talk, you know, when people talk, sometimes you just know when they hit that spot where it's brilliant and what they're saying is just like really coming through from a higher level, and you know, now here is the point. There was 2 minutes of such in that speaker's talk, and this is important. Now there's an airplane outside, so it's probably now we have to listen. If you have anger, and it could be anger, fear, grief, anything, but anger is like stopping up to examine your resistance. And any kind of resistance is always blocking you from moving forward. So if you are examining things through anger, wanting to talk it through, wanting to be angry, wanting the someone else to say, I'm sorry, and then you, because you're sending all the time, then you are in this vibrational field, and that's where you are. And this person, which was Abraham, or Esther Hicks, then she said, the person was like, yeah, but this story was so big. What happened to me was so big. And then it doesn't matter how big, she kept replying, it doesn't matter how big it was. Stop focusing upon it and it will leave your field of vibration. Yeah, but it was so big and what happened to me was so horrible and it was so wrong. And I want the person to repent. I want to talk about it. I want them to say, I'm sorry. Or I did this and I want to say, I'm sorry. Stop telling the stories, she kept saying, then it will leave your vibrational field and you'll forget about it eventually.
Yeah, but it was this big stop telling the story. Yeah, but it was this big stop telling the story, and it will leave your vibrational field. And she kept saying that, and I just loved it because that's the whole essence. We want to keep talking and telling this story about how it went wrong. But now we are in a Taurus full moon. And this means, of course, that the sun is in Scorpio over here, and the moon is in Taurus in conjunction to Uranus. Venus, the ruler of the full moon, is in Libra in opposition to Chiron in Aries. Yeah, and I forgot to say to the Danish people, actually, that we also have the Mercury Saturn square, which is blocked communication. But anyways, I can write that in the text. So the thing is that we will start with the card this time, and then I will go into the actual report. Because it's always fun with the card, and I forgot the card, I forgot the card last time when we were doing the Sun entering Scorpio video. For the English version, I forgot the cards, and I remembered it at the end of the report. Okay, so the card. It's very similar to the one I drew for the Danish. It's the moon. Do you know the moon card? There's a part of the moon card that looks a little bit like Pluto. I drew the seven of cups for the Danish version. And in the seven of cups, you see that there's symbolic for Pluto is a circle with the moon in it. And it's actually also in this card. Can you see that? So the moon is, of course, the feminine, and it's we're in a water sign, with the sun is in a water sign, Scorpio, and the moon is the full moon, is the main character here, and she is, of course, in conjunction with Uranus. And the thing is that it's the it's letting go of something old. Because Uranus wants the future. Uranus is moving towards the future. Uranus wants to look forward and create a new future, a better future. In Taurus, we are searching for safety and stability. But with Uranus here, the old safety and stability systems are broken down. So the old story, the past, Scorpio, is now being left behind. So some kind of emotional story that you have from the past, you're now leaving. And Uranus may give you shocks, sudden surprises, and it's destabilizing, and it can be kind of like an overstimulated period of time. But if you let Uranus break down a wall inside of you to make things break through, it's awesome. Of course, we also have Mercury retrograde still, but this is only until the third, if you come from the States, or the fourth here in Denmark, where he will then move forward or go stationary to go direct from then on. And then the communication will probably start floating more because he is in square with Saturn right now. And that means, of course, that he's communication can feel like it's kind of blocked, but you just wait, don't force anything through, as I say. And Mars is retrograde still until the 14th. So after the 4th, things will start moving forward. And then when Mars goes direct on the 14th, we will really just start feeling like, wow, now things are starting to happen. Because when Mars is retrograde, you can feel tired and like, oh, you don't have so much energy. That's really gonna help. And then we have this new moon in Scorpio coming up, which is without any hard aspects, so that's gonna be really good in 2 weeks. We also have just right after Mars is moving forward, then the moon, not so long after, will then be in trine to the Capricorn planets, later on the sun soon after. And this feeling of things finding their resolutions, things moving forward, and in this particular, and actually we also have Pluto, the last Pluto Jupiter conjunction with Pallas Athena
coming up after that. And that's truth being revealed. You'll see also now, already from now, that different kinds of truths, of, probably also around celebrities and stuff, will be revealed. And then Saturn and Jupiter will move into Aquarius. It's just like, ah, oh, it's just a ball of gifts coming where things will start moving more and more and more forward. So don't worry, wheels will start turning. And after the fourth, maybe perhaps, I mean, still Mercury will be in his shadow and in his cycle a little bit more. But I mean, communicational, transportational, electronical problems will start decreasing and probably be much less, if not nothing. Because now the energies are moving, opening up more and more, right? But the actual full moon is an opportunity for you to make a new, it's an end of a karmic cycle. A full moon is always a culmination, so it's an end of a karmic cycle where you really, some story is over now. So it's just up to you if you will stop telling it. And it may be a shocking surprise that makes you realize it, don't know, but and you might also feel very vulnerable with Venus in opposition to Chiron, the ruler, because you might feel that you are unwanted or not good enough to get this thing that you are going to get through this Taurus full moon. Taurus is about our values. It's money. Taurus Scorpio axis is money, so there can be like, I got this, I got a lot of money, the biggest sum of money ever yesterday, just like that, because you also need to examine where it is in your chart. Where does it fall? In which house? For me, it's the second and the eighth, according to my sun, and the first and the seventh, according to my ascendant. It's just given me like the biggest gift. So with Uranus, it's like sudden surprises in the positive or negative direction. Negative in quote unquote, because nothing is negative in the long term, because there's always a purpose for anything happening. So let's say you lose a job, it's for getting a better job. Let's say you lose a friend, the friend was not good enough for you or not in accordance to your vibration. Let's say that you are in a really bad conversation where it just feels low. Well, it's your emotional guidance system that is telling you that you are off of your center, you're out of your balance. So are you with the right person here? Or are you acting out of accordance with your higher self? Probably you are, if you're feeling anger or frustration or fear or sadness, because your higher self will never feel that. It will always feel trust. So there's always a reason behind whatever happens. But here's about our values. Financial, like it can be money, concrete money things coming in. Taurus is a physical manifestational sign. But it can also be about your self-worth, because it's values and it's worth. What do you value? Do you value yourself? And it's kind of like we're able to manifest here with the Taurus moon, full moon, what we believe we are worthy of manifesting. How much do you feel like you're worth? Are you giving yourself that credit of being worth all the things that you dream of, is the question. And on the 9th, there's a Mars, the planet Venus, and Mars is in opposition, and Venus is the ruler of this Taurus full moon, and she'll be at home in opposition to Mars, who's also at home on the 9th. That could bring, of course, you can say, okay, that's an opposition that can bring some trouble with it, but it can. I believe it's a balance, it's a harmonizing of your relationships and also your inner relationships with your outroverted side and your introverted side, and a new chance to give yourself the real feeling of self-worth that we all just can get like this. We are here to enjoy and have fun. And if you are depriving yourself of that great feeling and that experience of just having fun, then it's a choice that you have taken. Remember that it is a choice that you have taken in this case. Because we do make these choices, and they are effective, and it's not other people who create our reality. We do, based upon the choices that we make. And in this Taurus full moon, there's probably going to be a breakthrough of some kind, where you are balancing out some vibrational energies inside of you,
where you break out of some kind of a cage that you've held yourself in. And this vulnerability where you can feel that through the vulnerability, through the healing of that Venus Chiron opposition, of that not feeling worthy or feeling like you're punished or something like that, Scorpio, like you're punished for something, can now leave you because you just choose to not want to go down that road. And Uranus will help you because Uranus is going to be like, why the F would you? Uranus is the high octave of Mercury. And that's the highest level of thinking. Like, why the hell would you choose that kind of thought for yourself? You know, this self-love would be to choose a thought that feels good and makes you feel worthy. So now we just have to, even though you can't see the manifestation of the life you want, just knowing that it's going to come, having that inner faith in that it's going to come, because there's going to be new opportunities, new ideas coming along. Even though there's this overstimulated Uranus, it's just going to flow to you. You're going to look towards the future and end this old karmic cycle that's been here. So if you feel anger, you're just examining the resistance. You don't have to. You can let it go and you can just choose to not tell that story. We are back at the story. Well, it was so big. Doesn't matter. We're getting past it here, this full moon. So just no matter what kind of challenge you might be feeling, try just to feel even though it's you're going into unknown emotional territory, just try to know. I mean, we are all always in the hands of the universe and nature, who is a very intelligent, balanced system. You don't need to worry. It has taken care of you. And it doesn't matter if you call it God, nature, whatever it is. We are part of a very intelligent system. Right, Happy? Happy? Hello. And me and Happy, we will now check out. Happy? Happy? Samula! Kata! We will now be signing out. I don't know if Happy's gonna come. I think there might be a cat out there because he just left the building. And I hear some. I don't think he's hearing me. So whoever left the building, I hope it was an old story that will not follow you any longer and that the new story is freaking awesome. Yora. And by the way, remember, you are sending out vibration at all times. There's not a singular moment, except maybe from when you're sleeping, and even then, there's not a singular moment that what you're focused upon is not being transmitted out into the world and the same vibration is coming back to you. So just raise your vibration through meditation and focused choices. Thanks for watching. Don't follow trends, follow your heart, be authentic, and trust the process. See you next report. Y ahora en español. Buenos días. Porque ahora en Dinamarca es muy temprano de la mañana. Y quiero saber dónde está Happy. ¿Puedes esperar un segundo? Un momentito. Happy? ¿Qué nombre? Titi. Bueno, muy bienvenidos al reportaje. Solamente quería saber dónde estaba Happy. Porque la puerta está abierta. Y luna llena en Tauro. Muy bienvenidos. Y hoy voy a empezar otra vez con contarte una historia de otra historia que hoy. Se trata de cuando hablas de cuando te enfades. Cuando estás muy enfadado o enfadada. Actualmente estás enfocando en el bloque y creas, de esa manera creas más bloques en tu vida.
creas resistencia de lo que quieres. Así que estar enfadado o enfadada no va a ayudarte. Y hablar de que estás enfadada o enfadado va a destruir el futuro más buena que quieres al fondo de tu corazón. Por eso, esa historia de esa mujer que estaba contando, esta Hicks, estaba contando de alguna persona que había vivido alguna historia horrible, y esa persona estaba diciendo, ah, pero era tan fuerte y esa historia era tan horrible. Y este Hicks continuaba diciendo, sí, pero si tomas tu atención y alejas la atención de esa historia, va a disparar de tu zona de energía, de tu cuerpo. Pero la historia era tan grande, quiero hablar sobre esa historia, quiero tener terapia, etc. Sí, pero si dejas la historia y no enfocas en la historia, va a soltar a tu, va, ¿cómo se llama en español? Ya no va a estar en tu zona de vibración, en tu cuerpo. Va a, no, según la ley de la atracción, ya no va a sobrevivir en tu sistema. Sí, pero quiero contar esa historia. Bueno, si quieres contar esa historia, eso será tu vida por el resto de tu vida. Así que si quieres cambiar tu vida, tienes que dejar contar la misma historia. Y esa luna llena en Tauro, donde tenemos, por supuesto, el sol en Escorpio, la luna en Tauro, en conjunción con Urano, hay esa posibilidad de tomar algo desde el pasado. Y Urano dice, ahora vamos hacia el futuro y ya no quiero tener en mi bolso una historia vieja que no me sirve de ninguna manera. Y por eso, durante esa luna llena, vamos a ver que hay una posibilidad de actualmente dejar contar una vieja historia. Pero, por supuesto, con Urano de esa manera hay muy vibración y muy, muy, es una luna llena muy un poco demasiado estimulante y con choques y experiencias chocando o informaciones que te va a choquear. Pero es el fin de un ciclo kármico. Una luna llena siempre está esa, que empezaba en mayo, hacia un medio año. Puedes, o también una historia kármica mucho más larga que ahora puedes dejar. Y es intenso, sí, pero puedes liberarte. Y es desestabilizante porque la luna en Tauro quiere estabilidad, pero con Urano allá no va a pasar. Algo no va. Una nueva energía está ahora en tu vida y algún día va a ser o será una energía cotidiana, pero ahora es muy algo que se siente un poco desestabilizante, pero. Puedes tener confianza en que solamente pasan cosas ahora que va a reformar tu vida en una vida mucho mejor que antes. Si quieres abrirte hacia la verdad, porque hay revelaciones ahora mismo, especialmente en el gobierno con los celebrities o algo así. Pero puedes recibir informaciones de claridad de ahora sé qué va a pasar ahora. Aunque veas caos ahora,
Hay un poder adentro de ti, de amor, donde si tienes tu corazón equilibrado, completamente abierto, en confianza. Confianza es lo mismo como tener un corazón abierto. Y puedes crear, según la luna en Tauro, puedes crear la vida que deseas, porque Tauro es lo que deseamos. Tauro es la materialización. Ah, Mercurio retrogrado, es difícil comunicar. De lo que queremos. En Tauro tenemos nuestros valores. En Tauro tenemos nuestros valores físicos, así que dinero, pero también nuestros valores de qué queremos hacer, de qué queremos comer, de qué queremos en general, y también el amor para nosotros mismos. Y si tienes un valor, una autoestima alta, será más fácil manifestar las cosas materiales que quieres. Eso es algo que las dos cosas siguen uno al otro. Y por eso tienes que encontrar ese amor para quien eres. Sentirlo adentro. Cerrar tus ojos y sentirlo. Y compartir las cosas con otra gente, con Venus y Mercurio en Libra ahora. Puedes compartir y hablar sobre las cosas. Aunque te sientes vulnerable y aunque tal vez no te sientes bastante amable, porque Venus está en oposición a Quirón y tal vez tienes ese temor de rejección, o cómo se llama, cuando alguien no te quiere. Cuando alguien te dice que no puedes estar con nosotros, ese temor de no formar parte del grupo o que no no eres worthy of love, ¿cómo se llama? Pero si sientes ese que nadie me ama, o que la persona que quiero que me ama no me ama, tienes que saber que es un espejo de tú mismo. Tú, la única persona que tienes que amar a ti es tú. Y realmente, si eso pasará, nunca vas a ver ese problema nada más. Nunca más. Porque por ese amor para ti mismo, a ti mismo, o misma, crece un árbol nuevo, que todo el mundo puede venir y hacer así. Bueno, después del 4 de noviembre, Mercurio va por adelante. Después del 10 después del 14, Marte va a irse por adelante y las cosas cambiarán. Vas a sentir que ahora vamos para adelante en vez de todo el tiempo hacia atrás. Y aunque no puedes ver lo que quieres, tienes que sentirlo antes y después vas a poder manifestarlo, o eso no, la naturaleza va a manifestarlo para ti, porque todo empieza en tu zona de vibración con un sentimiento de agradecimiento, de seguridad, de amor, de valor, y cuando sientes esas cosas, se manifiestan. Es una regla, no una excepción. Vamos a ver qué carta. La muerte. La muerte. Mira, la niña. La niña. O el niño.
porque después de la muerte, signo de Escorpio, después de la muerte de alguna historia vieja, de algún periodo viejo de tu vida, vendrá la luz, el sol. Mira, vendrá el sol en tu vida. Pero algo tiene que morir antes de que podamos recibir lo nuevo. Que no sigues las tendencias, sino tu corazón, sea auténtico y ten confianza en el proceso. Nos vemos la próxima semana. Gracias. ¡Happy! ¡Ole! Felicidades, su nombre. Oh. Eso es amor. De esa manera, con amor, creamos un nuevo mundo. Mole, mole. Tan suave y dulce. Eso era la mejor parte del reportaje, Javi. Por ti. Es por ti. Sas Lurovi. Sas Lurovi, Javi. Javi, mole. Fiskelia, da, Javi. Wow. So here, after the report, here's my dad. Ah. Look where happy he went. For see, after reporten, der er happy, fik endelig lige. Der er happy simpelthen gået herind, og nu ligger han og krammer med sit yndlingsdyr. Er du så glad for den her bamseskat? I sover nemlig sammen hver nat. Jeg har godt set det, Happy. I er blevet kærester. Far, vil du lige sige hej? Vil du lige sige hej? Jeg siger hej. Vil du lige sige hej? Jeg har en live-video kørende nu. Hej. Hej, Pippa og Happy. This is my sweet dad. Det er en sød dreng, der ligger der. He's saying that this is a sweet dog. Er det for et kæledyr, når han er? Ja, det er et godt spørgsmål. Don't follow trends, follow your heart.